Det er en sag sponsoreret af Dansk Spil. Det er den traditionelle menu, vil jeg sige, hvor de starter op med en jo-test. Og jeg tror faktisk, flere af dem glæder sig, fordi dem, som har trænet hårdt, vil gerne vise, at de har trænet hårdt og ligger på det fornuftige niveau. Og det synes jeg også, at dagens test den viste, at de fleste har præsteret flot og har gjort deres ting. Og der har ikke været nogen, som ikke har lavet deres ting. Nu er det Suhaib, der løb længst i dag. Hvor langt kom han, og hvad kan man bruge det til? Jamen, han kom til noget, der hedder niveau 23-3, og det er relativt langt. For Sui er det måske normalt, vil jeg sige, fordi han er en god løber i den her test her. Så det er et fint resultat, og man kan bruge det til at sammenligne med tidligere resultater. Dels for at se, hvor vil Sui normalt ligge efter sådan en pause, som han har været på her. Men også i forhold til resten af truppen og holdet generelt, hvor ligger de? Der ligger Sui et godt stykke over, og det er jo rigtig positivt. Men det er også forventet af ham, at han gør det, så det skal han gøre. Jamen, jeg tror, det er noget, jeg har. Jeg har haft det siden 17, nu 19. Jo-test, det bare sige, at det er meget let for mig. Fordi at jeg ikke tænker så meget og bare løber og gør mit arbejde. Så. Giver det dig et boost, når du går ud som nummer 1, og du ligesom lige viser de andre, at du er, hvor du skal være? Jamen, det giver mig et kæmpe boost. Det er dejligt for os selvtillid, og tænker, at man er faktisk i god form. Man skal bare presse sig selv lidt mere og lidt mere, så bliver man også, så er man også lidt foranagtigt. Så er der også fra starten her, hvor alle har været på ferie, og kommer på førstepladsen i jo-test. Det er dejligt. Det giver en boost, og man vil mere efter det også, selvom man er helt smadret. Der er 2 uger benhård opstartstræning her i Farum. Og så er vi på træningslejr, som også bliver en hård træningslejr. Lidt anderledes, fordi der er lidt flere træninger, så der kan vi ikke køre lige så meget på med intensitet. Men det kommer så til gengæld i de kampe, vi spiller dernede. Og så er der en uges forberedt træning, inden vi har første kamp i Superligaen ude mod Viborg. Og der pusser vi lige fladen af, kan man sige, for at gøre dem helt, helt fedt for fight. Når jeg kigger tilbage på vinter, der husker jeg det som om, at spillerne de synes, at det var hårdere, end det plejede at være. Hvad kan de forvente, at det bliver det samme i denne her sommeropstart? Jeg tror sådan helt traditionelt, så synes spillere altid, det var hårdere, end det var sidste år. Det er der også noget rigtighed i, fordi vi forsøger altid at skrue en lille smule mere op, og det kommer vi også til at gøre i den her opstart her. Så de kommer til at mærke en lidt hårdere opstart end normalt, som sædvanligt.